Pallas Informatik har i samarbejde med kommuner udviklet en række digitale løsninger, som hjælper hjemmeplejen i dagligdagen. I 2013 kom Sundhedsstyrelsen med en række anbefalinger, tidlig opsporing af sygdomstegn hos den ældre medicinske patient. Pallas Informatik har lavet anbefalingerne i digitale løsninger som et godt værktøj til hjemmeplejen. Vi kan bruge de forskellige værktøjer i anbefalingen til at lave vores tidlige opsporing og bruge triageringsmodellen ind over værktøjerne. Her er en social- og sundhedshjælper hos en ældre borger. Mens hun taler med borgeren, registrerer hun, hvordan borgeren selv angiver sin tilstand. Det er sådan lidt svært, men det er lidt bedre. Godt. Jeg skriver lige her omkring mobiliteten, at du synes, det har været lidt svært at komme rundt. Og samtidig gør hun sine egne observationer hos borgeren. Det er simpelt at afkrydse. Her er løsningen for Roskilde Kommune med det såkaldte Roskilde Hjul. Men drejer og angiver sine observationer. Et tryk, den bliver gul. To tryk, og den bliver triageret som rød. Når man gemmer, kan man med det samme se det på skærmen hos sygeplejeledelsen. Du står og har kontakten til borgeren. Du kender din borger, ved, hvad der er vigtigt, og hvorfor det er vigtigt at reagere her, og har den helt nye viden. Så har du mulighed for at reagere på det med det samme, og du har mulighed for digitalt at kunne sende den besked. Så lad os nu ansætte dig her, så der sker noget med dig bagefter. Så vi er også sikre på, at kontinuiteten i forhold til opfølgningen, eller bare det, der skal holdes øje med måske over nogle dage, at den rent faktisk finder sted. Du bliver ikke forstyrret. Du skal ikke huske fire forskellige ting, eller skrive små noter til dig selv, eller postet over det hele, hverken på plejehjem eller når du kører på cyklen i hjemmeplejen. Systemet er under konstant udvikling og designes til den enkelte kommune, så det passer optimalt til kunden og deres workflow. Martin Larsen, som er projektleder hos Pallas Informatik, han demonstrerer her, hvor nemt systemet er at bruge. Så går jeg ind og bruger hjulet til ligesom at se, hvad er det, jeg skal holde øje med. Og hvis jeg observerer nogle ændringer hos borgeren, så markerer jeg det. Og når jeg er færdig og har været alle punkter igennem, og jeg føler, at nu har jeg ligesom et overblik over, hvordan borgeren har det, så går jeg op og siger gem. Og så sender den her sådan set oplysningerne direkte ind, så det kan se hjemme hos områdelederen op på den store tavle. Så vil den meget hurtigt dukke op her på tavlen, og man vil kunne se med det samme, hvad det er, der er lavet. Man kan diskutere på områdecentret, om der skal gøres noget yderligere. Når opdateringerne er lavet i hjemmet, kan man på alle vagter og ugedage se, hvilke inddateringer social- og sundhedshjælperen har gjort i hjemmet. Samt man kan få overblik over udviklingen i sundheden hos borgeren. Et uvurderligt redskab, hvis man spørger hos Københavns Kommune, som har kørt et pilotprojekt med systemet. Det er selvfølgelig ligesom en anden flypilot, der skal tjekke, at flyet er i orden, vil huske hele vejen rundt i forhold til de faglige indikationer, som er rigtig vigtige. Så vores opgave er selvfølgelig at reagere på alle parametre i forhold til at holde fast i borgerens sundhed og være opmærksom på, hvorfor sidder du mere ned i dag. Og for Sif Hansen, som har været projektleder i Københavns Kommune under pilotprojektet, har det også vist, at systemet er rigtig godt til at bruge for supervision. Supervisionen og refleksionen omkring det at kunne trække sig et skridt væk fra borgeren og iagttage, hvis for eksempel der har været udslag på flere forskellige parametre, så hvad er det i virkeligheden, der er gang i? Vi ved jo, at det er et ret diffus symptombillede eller forandringsbillede, som er hos vores ældre borgere. Så det at tænke sig om, er det faktisk det afgørende til at starte med, jo tidligere, jo bedre. Social- og sundhedshjælperen er ved at være færdig i hjemmet. Alle data er indtastet og er nu sendt til hjemmeplejekontorets skærm og dermed registreret. Hjælperen kan nu tage videre, uden at være bange for at glemme noget fra dagens besøg. For alt er registreret, imens man er hos borgeren. Og systemet giver samtidig mulighed for at spille sammen med de forskellige omsorgssystemer. Der er muligheder for, at vi kan lægge informationen ind i omsorgssystemet, sådan at en dokumentation bliver overholdt i forhold til den tidlige opsporing. Og det vil sige, at vi på den måde sikrer os, at hjælperne har en nem måde, hvorpå de samtidig med, at de observerer og registrerer deres observationer, og også dokumenterer ind i omsorgssystemet. Så længe vi kan holde borgerne, sunde og raske, så længe som overhovedet muligt, så det kan godt være, at det ikke er en god idé for vores min lille gruppe økonomiske sammenhæng, men i en samfundsmæssig sammenhæng, så må man jo sige, at det kan næppe være alt andet end en god idé. Vil man prøve systemet, er det ganske gratis, da alle kommuner kvit og frit kan prøve systemet med op til 15 borgere i kommunen. Så kan man selv prøve af, hvor nemt det er at opspore tidlige sygdomstegn hos ældre medicinske patienter. Pallas Informatik. Din vej til nem og sikker registrering af tidlige sygdomstegn hos ældre medicinske borgere.